Hvis du vil spare tid og undgå at drukne i mail, så er de 4D'er et rigtig godt arbejdsredskab. De kan både hjælpe dig med at spare tid, få mere overblik over din mailbakke, og så kan de også hjælpe dig med at holde den tom, hvilket er en rigtig, rigtig god idé. De 4D'er repræsenterer de 4 ting, man kan gøre med en mail, når den tikker ind. Og det er vigtigt, at du kender de 4 muligheder, fordi det sætter dig i stand til at træffe beslutninger på stedet om, hvad du skal gøre med de mails, der kommer ind. På den måde så er du på forkant, du beholder overblikket, og du slipper for, at din mailbakke den vokser så kæmpestor. Nu løber jeg lige de 4D'er igennem, og så bagefter så kan jeg vise jer, hvordan man arbejder med dem i praksis. Det her det er ikke raketvidenskab. Det første D står for deleted, altså at man kan slette den mail, der kommer ind. Den næste står for delegated, altså at man kan videresende den eller uddelegere den. Den tredje står for deferred, og det betyder at lægge den til side. Og der kan man enten lægge den til side, som i at arkivere den i sit mappesystem, eller også kan man lægge den over på sin to-do-liste over mails, man svarer på senere. Hvilket bringer mig frem til det sidste D, som er do it. Man siger, at hvis man kan svare på en mail på under 2 minutter, så skal man gøre det på stedet. Hvis du ikke kan gøre det, jamen så skal du lægge mailen over under deferred, altså du lægger den over på to-do-listen. Det vil altså sige, først arbejder du der hele vejen igennem din mailbakke med de 4 D'er, og først bagefter svarer du på de mails, der tager over 2 minutter. Nu kan jeg lige prøve at vise, hvordan det ser ud i praksis, hvis vi går ind i min mailbakke. Herude kan I se, der har jeg mit mappesystem med alle de relevante emner, og så herinde har jeg gemt et par mails, bare lige for at vise, hvordan man kan arbejde med det. Den øverste her, brug blog, jeg får en notifikation hver gang, der er en, der tilmelder vores blog, så jeg kan følge med i, hvor mange vi har. Den behøver jeg ikke gemme på, så den sletter jeg, deleted. Så her er der en, der har skrevet til mig, at der er frisk kaffe i køkkenet. Det er jo rigtig sødt. Den her falder ind under do it, fordi jeg kan svare på den på under 2 minutter. Afsted med den. Så sletter jeg den selvfølgelig altid bagefter. Der er ingen grund til at arkivere den. Henrik, min kollega, fortæller mig her, at han har lagt et nyt udkast op på drevet til vores hjemmeside. Det er et eksempel på noget, som jeg ikke kan svare på eller forholde mig til på under 2 minutter. Så den ryger over på min to-do-liste, som ligger hernede i en mappe. Den næste ski, det er sådan set ligegyldigt for jer, hvad det er, men den ved jeg, at den skal videre til min kollega, som hedder Mette. Det vil sige, det er delegated i det her tilfælde her. Den smider vi over til hende. Bagefter så arkiverer jeg den selvfølgelig under ski hernede i mappesystemet. Og den sidste er fra min chef, og hun skriver noget om blogs her, som jeg muligvis skal bruge i undervisningen. Det er igen ikke noget, jeg kan nå at forholde mig til på under 2 minutter, så den ryger ned på min to-do-liste. Se nu her, nu er den her tom. Hvis nu jeg har 40 mails, så har jeg gjort det samme. Først arbejder jeg mig hele vejen igennem den. Hvis jeg kan svare på under 2 minutter, så gør jeg det. Hvis ikke, så lægger jeg den i to-do-listen. Det der sker nu, da jeg har en tom indbakke, hvilket er fantastisk rart og afstressende. Og samtidig har jeg et overblik over alle de mails, jeg skal svare på her. Dem går jeg så i gang med at svare på fra toppen, og ned efter, når jeg svarer, så er arkiveret, og så ender jeg med at have en helt tom indbakke og en tom to-do-liste. Det er måden at arbejde efter de 4 D'er. Få lidt mere overblik, få lidt mere tid og arbejde lidt mere struktureret. Held og lykke med det.